Vi vil i denne video gennemgå, hvad en sigende netskitse er og hvordan den skal læses. Videoen tager udgangspunkt i de netskitser, som beredskaberne skal efterleve, når de kommunikerer på sigende. Når beredskaberne og andre brugere kommunikerer internt på radionettet sigende, sker det i egne talegrupper, som kun det enkelte beredskab har adgang til, og som kan være opsat forskelligt. Når beredskaberne kommunikerer med hinanden under tværfaglige indsatser, foregår det i de såkaldte skadestedsæt, som er de tværgående talegrupper i sigende. Den tværgående kommunikation på sigende er illustreret i en række netskitser, som aftales i TOAS. Netskitserne illustrerer, hvem der taler med hvem under en indsats, og de skal ikke læses som et udtryk for organisationsstruktur og ledelse. Røde firkanter med et hvidt felt illustrerer skadestedsæt og talegruppe. Udfyldte firkanter illustrerer sektor og funktion. De røde streger illustrerer tværfaglig kommunikation i skadestedsæt. Sorte streger illustrerer kommunikation i interne talegrupper, altså eget VPN. Stiplede linjer illustrerer medhør på talegruppen i skadestedsæt. Her ses et eksempel på en netskitse. Denne netskitse er for kommunikation under en større hændelse, som involverer mange aktører på sigende. For at læse en netskitse skal du først finde din egen rolle. Er du f.eks. en del af indsatsledelsen, taler du på 2 talegrupper. I dette eksempel taler indsatsleder Sund, politi og brand med hinanden på indsatsledertalegruppen i et skadestedsæt. Derudover kommunikerer indsatslederne også med politiets vagtcentral, SAR og HEMS-helikoptere, ekspertberedskaber og andre aktører på samme talegruppe. Er du indsatsleder Sund, kommunikerer du derudover med egne enheder på Sund-talegruppen i et skadestedsæt. Er du indsatsleder politi, kommunikerer du med egne enheder i politiets interne talegrupper. Er du derimod indsatsleder brand, kommunikerer du med egne enheder på et skadestedsæt i holdledertalegruppen. På sikkerhedsnet.dk kan du finde samtlige godkendte netskitser over kommunikationen på sigende. Politiets netskitser findes kun på politiets interne platforme. For at opsummere skal du altså huske følgende. Tværfaglig kommunikation på sigende foregår i skadestedsæt og kan illustreres med netskitser. Netskitserne er farvekodet for at adskille sektorer og tværfaglig kommunikation i skadestedsæt fra intern kommunikation. Når du læser en netskitse, skal du starte med at finde din egen rolle i indsatsen og derudfra finde din talegruppe. Center for Beredskabskommunikation arbejder for at sikre samarbejdet på tværs af de danske beredskaber. Vil du vide mere om skadestedsæt, netskitser og sigende generelt, kan du læse mere på sikkerhedsnet.dk.